Vi er på vej mod kirken Madonna della Corona, og det er en kirke, jeg har drømt om at se i mere end 30 år. Jeg har set den utallige gange, når jeg er kommet af motorvejen fra Brennerpass og kørt sydpå mod Verona eller Venedig. Så har jeg set kirken deroppe på klipperne. Den hænger op på klippesiden omkring 700 meter oppe. Men det er altid været det med lige at have tid til at komme op og se den, og hvordan kommer man ud til, den hænger der midt på klipperne. Men i dag, der er vi på vej til klippen for at se Madonna della Corona. Sorgi, Signore, sole di Giustina, esulti la terra, gioiscano le isole tutte. Nubi e tenebre lo avvolgono, giustizia e diritto sono la base del suo trono.